Hej, vi hedder Alfred og Axel. Vi vil gerne lave en video. Og vores største ønske er at komme op til Mars. Her er vores hus, som I kan se. Ja. Så nu flyver vi. Hej. Nu er vi på Mars. Ja. Og nu er vores ønske der at finde et rumvæsen. Hej. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Palle. Jeg hedder Frut. Hvad hedder du? Jeg hedder Alfa. Hej, hej. Vi skal hjem nu. Farvel. Farvel. Hej. Så er historien slut.